Jeg hedder Peter Thomsen og er geofysiker i Rambøll. Står lige nu i Amman, men har i dag været oppe i Mafraq, den nordlige del af Jordan. Et område, som er meget præget af flygtningetilstrømmen. I alt 600.000 flygtninge. Selvfølgelig sætter det et gevaldigt pres på vandressourcen. Jeg er nede i forbindelse med Danida-projekt, hvor vi skal se på, hvordan vi kan hjælpe dem med at få en mere bæredygtig vandforsyning i området. Vi har i Danmark brugt de sidste 15 år på at kortlægge grundvandsressourcen. Og det er vigtigt i forhold til at kunne opretholde en høj drikkevandskvalitet. Mange steder i verden er der mangel på rent drikkevand. Og det er blandt andet i Jordan, hvor vi arbejder på at bruge de erfaringer, som vi har gjort i Danmark. Personligt synes jeg, det er kanon fedt at få lov til at være på sådan et projekt, hvor man får lov til at se det her og være et sted, hvor der virkelig sker noget, og hvor man kan se, at det, man laver, virkelig betyder noget for nogen.